Yes. Først og fremmest, vi laver en tænke højt test. Så Ja. det vil sige, at du skal bare sige alt, hvad du tænker. Og det kan være gode, dårlige ting. Der er ikke noget, laver ikke nogen fejl undervejs. Nej. Hvis der er fejl, så er det vores design, der er fejl. Okay. Først så, hvad er den første? Yes. Godt. Først så skal du finde den guidede tur Koloniernes København og se Inform-tur. Ja. Yes. Og det var nemt nok. Det var nemt nok. Må jeg sige, den lå i populære ture på forsiden. Ja. Øhm, Og så skal jeg starte den, eller hvad? ja, nu skal du så finde den virtuelle tur, som Koloniernes København også tilbyder, så skal du starte den. Ja. Yes, godt. Så har jeg lige lidt information her, før vi overhovedet går i gang med den her tur. Vores løsning er vi kalder den skjulte skatte. Der vil være der kommer et kort, når du har fået en kode fra guiden, hvor der vil være nogle skjulte punkter. Og den her, det fungerer som efter en guided tur. Det vil være en guided tur på 30-45 minutter, og så bagefter vil det være den her virtuelle tur, skjulte skatte, som vil være også 30-45 minutter. Vi ved ikke lige helt præcist endnu, hvor lang tid det skal være. Vi ved ikke, hvor lang tid det tager at finde de her steder. Okay. Der vil være 10 skjulte punkter, og de her punkter skal du så ud og finde. Det vil være noget fra den guidede tur. Det vil altså være nogle steder, som man lidt har hørt om. Så hvis man har hørt efter, så vil det være nemt at finde dem her. Okay, ja. Og man får så en kode fra guiden, som så ikke alle bare kan gå ind og bruge den her. Ja. Og så er det så meningen, at netop hvis der er en firmatur, så kan man dele dem op i nogle hold, og så kan de ligesom konkurrere mod hinanden. Ja. Yes. Du må gerne gå i gang med turen. Vi lader som om, du har fået en kode. Yes. Du har tastet koden ind, Yes. og du går i gang. Godt. Og nu skal jeg simpelthen ud og finde 10 og så kan punkter. man så sige nu, okay, det er lidt svært at simulere, at du går, så nu lader vi bare som om, at du går herfra, og du går dertil. Yes. Og så sker det her, når du kommer dertil. Jeg gemmer mig bag en nøgen mand. Yes. Så jeg skal ned og finde Davids statuen, tænker jeg. Eller, ja. Jeg gemmer mig. Nå, det er vel den der støberisamling, eller det der hus, der er bagved. Eller, ja. Skal jeg lige, det er lang tid siden, jeg har med på den tur. Ja. Okay, og så skal jeg hen og finde den, og så går jeg derhen. Så nu går du nemlig hen, og så kommer du tæt på, du ved, hvor det er henne. Ja. Og som du har fundet et punkt. Ja. Når du så kommer dertil, hvad vil du så gøre nu? Hvad vil du tro, du skulle gøre? Klik på det der. Ja. Og så får jeg simpelthen at vide, hvad det er for noget. Ja. Fedt. Og så kan jeg gemme det, fordi nu har jeg fundet det. Ja. Det giver mig et point eller et eller andet. Eller, så vil det hele tiden blive vist på kortet. Så vil du kunne se, at det her, det har jeg fundet. Ja. Yes. Og det er sådan set det, vi har for selve turen her. Fordi nu er det samme resten af vejen, ikke? Ja. Når du så har fundet alle punkter, så vil der komme tilbage herfra, og så skal du tilbage til startstedet. Ja. Yes. Godt. Hvad var sådan din generelle oplevelse af turen? Nu er den lidt svær, for du har ikke været ude på turen, men selve ideen med det, og hvordan jeg synes, det er en fed idé. Altså, også fordi vi jo havde sagt det der med, at vi gerne ville have, at det skulle være sådan, der skulle være en skelnen mellem, hvornår man havde mobilen fremme, og hvornår man var på guided tur. Ja. Altså jeg tænker sådan lidt, det er meningen, man skal gå tilbage. Altså man kommer til et sted, og så går man tilbage igen. Ja. Så man ligesom går turen, og så går man den baglæns. Eller sådan. Det kan man godt sige. Ja, i det område, hvis man ved, der ligger noget mere historisk viden, eller sådan. Ja. Det synes jeg selv, vi fornemmede i hvert fald, at der var mange ting egentlig i området, man kunne fortælle om. Og det er måske ikke det hele, man kan nå på en tur. Ja. Så man kan sige, at den guidede tur bliver væsentligt kortere, og så skal man selv ud, og så det bliver sådan mere et oplæg til området, og så skal man selv ud og udforske på egen hånd. Ja. Hvad var godt? Jamen altså, jeg synes jo, det var brugervenligt. Det var jo ikke svært at finde ud af, hvad det var, man skulle.
det er jo også overskueligt at vide, altså og der er 10 ting, og det der med, at altså, der bliver jo det der konkurrence i det, ikke? Ja. Som de fleste folk elsker. Ja. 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 Var der nogle dårlige ting, mindre gode ting? Nej, altså, man kan sige, jeg tænker jo sådan lidt, altså, hvis jeg kun guider i 45 minutter og sådan noget, altså, altså, så er det måske en billigere tur, eller hvad er det, man, altså, hvor er det, jeg er inde som guide, og hvor meget i forhold til det andet, ikke? Altså, det er stadig sådan lidt et, der er stadig lidt et dilemma i det, fordi det bliver en kortere tur, og så skal folk tilbage, og sådan, altså, men altså, jeg synes, det er en fed idé. Det er bare mere, hvordan... hvad din rolle så er i den virtuelle tur. Ja. Okay. Jo, altså nu siger jeg godt lige, det er adskilt, men på den anden side, så er folk jo også der, ikke? Altså, nogen vil måske synes, det er irriterende, at de skal tilbage, når de lige har været der, eller sådan. Ja. Altså, jeg ved det ikke. Det er svært at vide, hvordan... Altså ja, eller om det på en eller anden måde alligevel skulle være undervejs, eller som sådan en ekstra ting, ikke? Altså jeg ved det ikke. Ja. Ja, så er der så et spørgsmål omkring brugervenligheden. Den har du måske lidt svaret på. Ja, det synes jeg er rigtig fedt. Ja. Så er det et sjovt logo, I har lavet. Jamen det er det bedste spørgsmål til logoet. Ja. Det er også det er lidt større her på forsiden. Ja. Nogle kommentarer til logoet? Altså jeg synes det er umiddelbart, synes jeg det er fedt. Jeg kan godt lide det sådan enkelt. Og det altså et eller andet sted, den der livgarde, ikke? Det er jo sådan, den er jo lidt en klassiker. Jeg var engang kæreste med en livgarde, han kunne slet ikke have det. At det der merchandise, når man var... Men hvad hedder det? Så det er jo sådan lidt, når jeg har lavet den sådan der, det er også lidt, der er sådan lidt ironisk. Jeg synes den er sådan, der er altså lidt sjov ironi til den, ikke? Fordi det er blevet sådan en lille buttet livgarde der, ikke? Ja. Det synes jeg er meget fedt. Masser med typografiens logo. Altså jeg synes den er meget fed, den er sådan lidt skæv, og det er jo også det vi gerne vil være. Altså det er ikke sådan mener du, at det her design stemmer overens med hele virksomhedens identitet? Også hvis du kigger videre på de næste. Du kan godt bedre lidt over, hvis du vil. Jamen altså det der røde vi har, altså det har I jo med. Altså det synes jeg, han er jo også rød og blå. Ja. Så jo. Så der er så farverne. Farverne synes jeg er fine. Ja. Nævn de første ord, du kommer til at tænke på i forhold til oplevelsen med den virtuelle tur. Jamen, jeg får, altså jeg ved ikke om jeg sådan et konkret ord, men jeg får sådan et, nu skal jeg ud og finde det. Altså jeg vil gerne afsted, eller sådan, ikke? Men jeg er også totalt konkurrencemenneske, så får sådan lidt déjà vu til min spejdertid, eller sådan noget, ikke? Vi skal på løb, altså, Jamen, og jeg tænker, det ser jo overskueligt ud, altså, det er ikke sådan, at man tænker, hvad er det nu, jeg skal? Det er sådan, det er enkelt, og det er nemt at vide, hvad der er, man skal ud og gøre. Ja. Hvad med, at der er 10 punkter? Skulle der være færre, flere punkter? Nu ved jeg, kan du huske, hvor stort området er, som... Ja, de startede ud fra Toldboden, og så tilbage til Nyhavn, ikke? Ja. Jo. Ja. Der forbi Amalienborg. Ja. Det er jo faktisk, altså det egner sig jo godt til den her tur, tænker jeg, men man skal tilbage, man går ikke så langt i virkeligheden. Nej, det det skulle lige, men det var bare, skulle lige... For nogle af de ture, hvor man går rigtig langt, så er det... Så vil det være ikke? Hvis man har gået 5 km, så skal man lige 5 km tilbage. Ja. Så man kan sige, på den her tur, der er det jo der passer det jo fint. Altså, 10 stop. Altså det er jo om der er indhold, vel også. Ja, altså det vil ikke være svært at finde, men det er måske mere igen det der med, hvor meget man så skal vandre, ikke? Altså,
8 måske kunne måske også gøre det, eller altså, ja. Har I mere? Måske noget i forhold til, hvor meget af måske jeres materiale, fordi jeres guidetur blev forkortet ned, kan man sige, til de her 45. Ja. Eventuelt, altså om der er noget, om man kan skippe lidt over det, nogle informationerne. Det er noget, vi også lige skal tænke på, når vi laver den her lidt guided tur til at starte med. Ja. Fordi der er noget, man skal fravælge af informationer, når man som guide de første 45 minutter, og hvad man skal gøre derfra. Ja. Det kan være lidt... Ja, det kan være lidt, og især, at det er jo altid vores største udfordring, det er jo at gøre det kort, ikke? Fordi at vi har sådan lidt, vi vil helst ikke lave nogle stop, der er længere end 4 minutter. Altså det er sådan lidt en guideline for os, fordi så begynder folk at flakke. Ja. Altså så orker man ikke rigtig at høre mere. Der tror jeg også, vi tænkte lidt på, at den guidede tur kunne ligesom være et godt grundlag for perioden og for tiden, og ligesom, og så man selv kan komme ud og tilegne til de der små, netop de små detaljer om bygninger, og altså de der små ting, som... Altså, at man for eksempel måske ikke havde fået noget information om det parkhus der. Ja. Og så når man kommer til det og skal finde det, altså, og så kommer der information omkring det. Ja. Jeg tænker måske i forhold til, hvis det er skoleelever, der vælger det her. Nu ved jeg, havde I rettet det mod personalearrangement? Ja. Hvis det var skoleelever, så kunne det være sådan lidt mere, har du hørt efter-agtigt, ikke? Ja, altså sådan, har du, hvorfor var det, der lå et parkhus, eller sådan, altså... Ja. Vi havde også tænkt omkring de her ledetråde, at det ikke kun skulle være en lille gåde. Det kunne også være, at man har taget et billede af stedet, og så blurret det fuldstændig. Så det er svært at se, hvad det er, men man kan måske godt, det kan jeg godt huske, det har jeg set, det var herovre. Eller det kunne være alle mulige forskellige ting. Ja, jamen det synes jeg er fedt. Og det kunne man variere. Så det ikke var det samme hver gang. Ja, præcis. Så netop er det ikke bare sådan, okay, nu kommer der endnu. Ja. Præcis. Ja. Det kunne også være fedt at finde nogle lydklip, som spillede, som ligesom kunne fortælle om, eller altså sådan... Det kunne det også godt være, ja, eller vi kunne lave, altså på sigt, at vi kunne lave en eller anden audioguide på det, eller... Ja. Men man kan sige, hvad tænker I så, at guiden siger farvel efter de der 45 minutter, og så er de on their own, eller hvordan? Altså, eller? Det er også det, vi har diskuteret lidt, fordi så snakker vi om, at så skal man ligesom komme tilbage til guiden, når det ligesom er overstået. Og der vil være en præmie til vinderen, og guiden måske skal fungere lidt som spilmaster, hvis der er nogle problemer undervejs eller noget. Ja. Også fordi det ikke er, altså det er jo ikke længere væk, end man lige kan gå tilbage, hvis der er et eller andet. Jo. Så det er lidt, men vi har stadig lidt det der med, hvad er guidens rolle efter. Ja. Også fordi det er lang tid, hvis guiden så bare skal stå i 45 minutter og kigge, og bare vente på, at alle kommer tilbage. Ja. Jo, og folk har betalt penge for det, ikke? Sådan hvis, præcis. Ja, der er sådan lidt, hvordan griber man det an? Præcis. Ja. Ja, det kunne jo også, det ved jeg ikke, hvis det var et længere forløb. Nu tænker jeg, altså virkelig tænker jeg måske, at den er mere egnet til skoler. Altså bare sådan, altså fordi, så kunne det være, at man havde på den her tur, og så kunne det være, at man gik hjem og spiste frokost eller hvad eller andet, og så gik man tilbage, og så lavede man de der opgaver bagefter, ikke? Så det bliver sådan lidt mere læreragtigt, fordi, altså, Men det kunne vi jo, det giver jo egentlig. Men kunne I godt tænke jer at have skoler som en målgruppe? Det har vi allerede. Det har I allerede nu? Okay. Ja. Altså vi vil selvfølgelig helst have virksomhederne, fordi de betaler flere penge, men vi har skoleklasser med, de betaler ikke helt så meget, de betaler 1620, som det er lige nu, ikke? Okay. Jo, jeg havde faktisk en 9. klasse med her i fredags på tur. Men der kunne man jo så også sige, hvis man kortede turen ned og lavede det her tilbage efter, så ville det jo også være for jer mindre arbejde, men stadigvæk og så samme beløb. Ja. Fordi der er den her tillæg. Så man så giver adgang til, så kan man sige, okay, så giver man lærerne den her kode, og så giver de den til eleverne. Ja.
Men vil det noget, jeg vil udvide, altså den her målgruppe omkring skolerne? Eller altså, det der er smart med skolerne, nej, vi har ikke ret meget af det, men det der er smart med skolerne, det er, at de vil kunne deltage om formiddagen. Ja, Altså, og på sigt, vi vil jo gerne